Now let me tell you though. Hjertelig velkommen alle sammen til Gex's Take It, episode 4 eller jeg ved ikke. Jeg ved sgu ikke lige hvilken episode det her, og lige PT, der står vi på den nye pumpestation jeg har bygget. Som I kan se herovre, der er en enorm dyb sø her, som jeg godt kunne tænke mig at få pumpet alt vandet op, og så undersøge lidt, hvad der egentlig er på bunden af havet. Og jeg vil ikke tage havet herovre, fordi det tager lidt for lang tid, men der var en naturlig sø lige her, som jeg så bare tænkte mig at pumpe alt vandet op fra, og pumpe det ind i mit store nye vandlager herovre. Det ligner lidt olielageret, det er bare sådan, jeg har prøvet at gøre det sådan lidt anderledes, som for eksempel så her tankene, de er dernede, nedunder her. Jeg har lavet sådan nogle huleblokke, sådan så man kan... Man kan ikke bokke ned i dem, kan man? Nej, åbenbart ikke. Men ja, hernede er der tanke hele vejen hen over der. Her der er solceller til at drive alt det laser, der skal igennem her, for der skal virkelig, virkelig meget high voltage laser ud. Og alt det laser og alle de tanke, det går ud til den her, som er min GX 2000 pumpe. Pisse effektiv, fylder ikke specielt meget. Jeg synes, den er mega awesome. Jeg skal dog lige... Står lige safety, den er ikke lige gemt, jeg ved ikke lige hvad fanden der er sket her, men den har ikke lige gemt de sidste ændringer jeg lavede med appet, så jeg skal lige ind og ændre det her. Jeg havde nemlig, jeg havde gjort det, jeg havde sat plader for hernede, så man ikke kunne se ind. Men altså, nu kan I så også lige se nu hvad splitter det havde, lige lavet lidt om her, hvordan det ser ud ind i. Det er bare en masse pumper, der sidder 8 pumper dernede i, som alle sammen er forbundet med Golden Conductive Pipes, og er også forbundet med Golden Waterproof Pipe, det hedder. Jo, alt det her, det er bare rigged til at suge rigtig, rigtig meget vand op på ingen tid. Jeg har ikke testet den, og det er lidt ked af, jeg ikke kan, men det er fordi, jeg gerne vil lægge det her map ud til download. Så derfor så har jeg bare bygget det, og så er det klar til at køre. Som I kan se, så har alle pumperne stukket deres snabel ned i. Og der sidder også en lille rød lampe, eller en lille blå-hvid lampehinde, som lyser ned på bunden, så man kan se sådan... Det giver en fed effekt. Også når den er færdig, så står der sådan en stativ ude midt i en sø. Det kommer til at se fedt ud. Men ja, det er alt sammen klar til at begynde at pumpe vand ind i alle de tanke her, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise det. Jeg kan dog ikke vise det endnu, fordi at... som sagt, det her map, det skulle til download, jeg synes selv, folk skulle have glæden af at tænde det for første gang. Der er her tømt tanke med vand. Det er sådan så alt vandet fra tanken hen, det bliver lidt ud gennem det rør derover. Og her der er start main pump, det er derude. Hvis jeg trykker her, så starter hele lortet indeni. Vi kan lige tage en kikkert herinde, hvis det er. Sådan ser det hele ud herinde. Der sidder alle de her dejlige transformer. De her, alle de her, jo det hedder faktisk en transformer, en strøm transformer. De sidder her, og de er alle sammen rigget op til at være slukket i øjeblikket, hvilket vil sige, der kommer noget strøm til de her energy links. Fordi det her, det er det rør, der går ud til pumpen. Det er det, der skal lede al energien, og der skal virkelig, virkelig meget strøm til alle de pumper derude, hvis de skal pumpe hurtigt. Og så er der ellers tankanlægget hernede. Meget simpelt, der er ikke det store her. Der er 4 rækker tank, og de er alle sammen forbundet med sådan et sådan simpelt fylder og tøm system. Og ellers så sidder der nogle repeater her og sådan et. Meget simpelt. Men ja, endnu en cool feature I kan få med, hvis I beslutter jer for eksempel at downloade det her map, når det engang kommer ud. Jeg vil gerne bygge noget mere på det, inden jeg lægger det ud til download, fordi jeg synes godt, at man kan gøre lidt mere ud af det måske. Der er nogle detaljer rundt omkring, blandt det, jeg går gerne med nu. Jeg kan godt lige bare gå rundt og pynte bygningerne, selvom de er bygget færdigt, så bare pynte lidt på dem. F.eks. den her, den får sådan et look her. Sådan lidt rustigt, ikke? Det ser sgu smukt ud. Og jeg ved godt, jeg er helt skør med solenergi. Jeg kunne også bare have brugt atomkraftenergi, som jeg har for den bygning derovre. Der har jeg min atomreaktor inde. Men det er lidt for ustabil energikilde, til det er noget, jeg skal til at lege med. Eller det er det jo så ikke, hvis man ved, hvordan man gør. Og det ved jeg også godt, hvordan man gør. Jeg har lavet et coolant cell setup derinde. Sådan så det ikke overpeder og springer i luften. Men jeg har ikke brug for det strøm i øjeblikket. Jeg har solceller. Solceller, det gør det for mig. Jeg elsker solceller. Virker om dagen, virker ikke om natten, men til gengæld så er MFSU'en, de bliver ladt op på 2 sekunder, og det tager den en halv time at aflade, og så har det allerede været nat 2 gange, eller dag 2 gange igen, så de er ladt op, så jeg leder mit liv på solenergi, og det var sådan set alt, hvad de havde for i dag. Vi skal ikke teste den, det gider jeg ikke, men følg med i næste episode, vi vil bygge noget nyt herinde, se hvor fanden er mine dejlige waypoints, men de er måske også blevet væk, nå, ja, fuck det.
Men I må have det godt alle sammen. Til næste gang, så ses vi. Bye bye. For helvede.